de flygtninge! Dobby! Hvad sker der? Du frøste! Vi taber højt, Danny! Vi har for meget vægt og bord! Hvad? Ingen overdimensionerede kranje, Johnny! Selskabets politik! Hey, man! Det bliver for Dobby D! Jeg hører et flyvemål! Den er synes, lad os tage hjem til mig og få en snack. Helt klart, Karsten. Regner kommer med. Tre er for mange marker. Jeg ved det. Og er vi frie nu? Det er din fejl, fehoved. Hvad tænkte jeg på, Eddie?